Hej og velkommen til BOTF Bang & Olufsen Teknisk Forum. I dag skal vi snakke meget mere om Xbox Series X sammen med Beovision Harmony, Beovision Contour og Eclipse Mark 2. Følg med! Kører en lille Inception, hvor at I kan se på skærmen, jeg er i gang med at sætte den op, og jeg er blevet klippet. Og jeg er i gang med at sætte den op på Beovision Contour inde i mit soveværelse. Men inden da, så tænker jeg lige, vi starter med, hvad der er bag på denne her lille, hvis vi lige kan få noget lys på. Bob. Som I kan se, så er der to USB 3-porte, en Ethernet-port, strømport og en HDMI-port og et expansion port, som sidder nu det hele spejlet der. HDMI'en er HDMI 2.1, det vil sige, at du har mulighed for at game i 4K, 120 billeder i sekundet. Og det kan du, hvis du har, som på videoen her, et Beovision Contour. Og det kan du, hvis du har et LG CX GX C1, hedder den nye, tror jeg nok. De fjernsyn understøtter nemlig gaming i 4K 120 Hz. Når man sætter en Xbox Series X på, så skal den jo, du skal have det, der hedder en Xbox Account, Store Account. Og den nye måde, man integrerer den her på, det er ved, at man via din mobiltelefon, der har du en Xbox App, og i den app, der går den automatisk op og generater. Lidt ligesom hvis du skal tilføje en Viaplay-account, så går du ind på viaplay.dk/activate, og skal du taste en 4-cifret kode. Her er det en 8-cifret kode, det er det ikke, det er en 10-cifret kode. Og så synker den automatisk din gamle konsol, som I kan se der. Min Xbox One S hedder den. Den har jeg så connectet til min Microsoft-account. Så aktiverer jeg den her, det vil sige, så spørger den, om den skal downloade alle mine spil til den her nye konsol. Og så kan jeg vælge, om den skal lægge Netflix på, eller whatever. Det er jo et ret ultimativt gaming setup, det her. Men den kan også bruges til Netflix, den kan bruges til Viaplay, Disney og whatever. Der er også et optisk drev her, som I kan se her, hvor du kan spille Blu-rays. Den understøtter HDR. Og så vidt jeg kan forstå, du må ikke hænge mig op på det her, men jeg mener faktisk, at Microsoft og Xbox gik ind og lavede en ene forhandling på, jeg ved ikke om det er et år eller to år, hvor det er, at det faktisk er Xbox-spil, der kommer til at understøtte Dolby Vision og ikke kun HDR. Det vil sige, at alle jer PlayStation-brugere derude, I vil kun få HDR i jeres spil, hvorimod at Xbox-brugere, de vil få Dolby Vision. Grunden til, at jeg er Xbox-bruger, det er fordi, at jeg har både haft Xbox og jeg har haft Playstations. Jeg blev simpelthen træt af det her med, at spillene ikke var bagudkompatible. Jeg har en masse spil, som jeg gerne vil spille igen og igen og igen. Og der har Xbox bare vist sig at være den rigtige løsning for mig. Om det er den rigtige løsning for dig, det skal jeg ikke kunne sige. Det er jo lidt op til, hvad man er til. Men altså, jeg er Xbox-bruger. Her på TV'et kan I se, at den lige skal opdatere en gang, og det er jo klart, den er lige pakket ud. Den er faktisk blevet sendt til mig fra Microsoft i Frankrig, fordi at på det tidspunkt, hvor jeg filmede den her video, den har været lang tid undervejs. Jeg kan faktisk fortælle jer, hvor lang tid den har været undervejs.
Og det har den siden den 22. marts. Jeg har simpelthen bare ikke haft mulighed og tid til at lave den færdig. Det gør vi nu. Xbox, Microsoft i Frankrig var så søde at sende en til mig, så jeg kunne lave den her video, fordi det var umuligt på det på daværende tidspunkt at få fat i en Xbox i Danmark. Da Xboxen så kom og landede ind ad døren, så gik der 5 dage, og så kunne jeg hente min egen ud i El Gigantos. Så ja, det var måske, ja. Men den er i hvert fald sponsoreret af Microsoft i Frankrig. Så tak for det til Microsoft. Når det er, at du aktiverer din Xbox, så går panelet automatisk ud og ser, hov, det er en Xbox, du har sat til. Lad os aktivere spiltilstand. Det gør, at responstiden fra, hvad der sker på skærmen, altså den bliver formindsket, så alle de her billedprocessorer, de bliver slået fra. Det, du skal huske her under dine indstillinger på dit TV, det er, at du slår det her, der hedder Deep Color til. Deep Color skal slås til, fordi ellers så kan du ikke aktivere HDR-tilstanden i din Xbox, eller Dolby Vision-tilstanden i din Xbox. Det er ret vigtigt at have det med. Som I kan se her, så går jeg ind, og så kan jeg lige tjekke, hvad for nogle oplysninger der er. Den skal jo selvfølgelig sættes op i 120 Hz. Det gør den ikke som standard. Der står den vist til 60. Men når du sætter den op til 120 Hz, og dit panel det understøtter det, så vil den automatisk gå hen og sige, kan du se, hvad der sker på TV'et? Og ja, det kan du. Og nu kan du se, at efter at HD Deep Color er slået til, så kan den både vise HDR10, Dolby Vision, og der er hakker ud for alt, og 4K Gaming, og 4K UHD 120 billeder i sekundet. En ting, som er meget fed ved gaming, det er det, der hedder AMD FreeSync. AMD FreeSync, det giver dig den bedst mulige farveprofil og den bedst mulige spilleoplevelse til netop gaming. Det du bare skal være opmærksom på, det er, når du aktiverer AMD FreeSync, så mister du muligheden for at kunne se Dolby Vision. Om det er noget, der bliver ændret i fremtiden, det ved jeg ikke. Som I kan se nu her, så har jeg ikke Dolby Vision på TV'et længere. Det er jo selvfølgelig noget rod, hvis du bruger din Xbox til at se Netflix og Disney og whatever film, sådan så du så vil den ikke slå over i det, så vil den slå over i HDR i stedet for Dolby Vision. Der må næsten komme en opdatering til det i form af, at når nu at Dolby Vision bliver en integreret del af gamingkulturen i Microsoft Xbox Series X, så skal de jo ligesom finde en løsning på det. Men det er altså den bedste løsning til det her. Så går vi ned og lige siger, tillad 422, det kan Xboxen levere, og CX- og GX-panelerne kan også håndtere dette, så det sætter vi lige op også. Vi sætter den til 10-bit, 12-bit giver ikke nogen mening, fordi det er ud over farveskalaen af, hvad Xboxen kan levere, og så sætter vi den til PCRGB, fordi så får vi det bedst mulige billede i forhold til spil på Xbox Series X. På Xboxen har du også mulighed for at aktivere HDMI CC, så Xboxen automatisk starter op, når du tænder TV'et, eller når du tænder Xboxen, så tænder TV'et per automatik. Det har jeg ikke brug for i det her tilfælde. Vi tjekker lige netværksindstillingerne, at de kører, så vi ved, at alt er, som det skal være. Så er vi faktisk nået til det punkt, hvor at vi skal til at installere nogle spil. Men til at starte med, vi installerer lige Blu-ray-appen. Det er så underligt, at Xbox har valgt at gøre det på den her måde her, men du skal simpelthen installere en app for, at du kan spille Blu-ray-film, og det er bare sådan, man har valgt at gøre det. Så går vi ned i mit inventory-bibliotek, fordi vi skal jo lige have nogle spil på konsollen. Og vi starter lige med at lægge, jeg tror, vi lægger 3 spil på. Som vi kan teste med. Jeg tænker, vi lægger Cyberpunk på. 2077. Fremragende spil. Så lægger vi Forza Horizon 4 på, som er optimeret til Xbox Series X og S, og Gears 5. Grunden til, at vi lægger Gears 5 på, er fordi, at
jeg har ikke spillet spillet særlig meget, men det er faktisk et spil, som kører native 120 frames i sekundet, hvilket er sindssygt vildt. Så nu lader vi den stå og opdatere, og så kommer jeg tilbage lige om lidt. Så fik vi sat Xboxen op, og som I kan se på skærmen her, så kører den FreeSync, den kører UHD, snabel af 120, det vil sige 120 billeder i sekundet. Og det spiller jo max. Det er altså den bedste mulighed, når man skal sætte en Xbox Series X til dit BioVision fjernsyn. Min mening er, at det her er den bedste spillemaskine, der findes på markedet. Jeg ved, der er en masse PlayStation-brugere derude, der er dybt uenige med mig. Det er også helt fair. Jeg synes bare, at hele integrationen og ideen med, at du kan bruge spillene tilbage fra helt tilbage fra Xbox, whatever, hvad den hed, det er bare mega genialt. Men det var simpelthen måden, at du får det bedst mulige billede og den bedst mulige opsætning, så du rent faktisk på dit sprit nye BioVision Harmony, Eclipse Mark II og Contour kan se 4K, 120 billeder i sekundet. Det er lidt fedt. Og det ser knaldhamrende godt ud. Det var alt, hvad jeg havde til jer i dag. Kan I have det rigtig godt, til vi ses igen. Husk, at den 10. juli kl. 10-15, eller derimellem, bliver der afholdt BOTF VIP Summit. Det er på Amager Strandvej. Nummer 110A, og det er et drop-in, så kom forbi og sig hej. BO vil komme og vise alle deres on-the-go-produkter. De vil vise muligvis det nye BioVision Contour 55 tommer, og de vil vise transportable produkter. Derudover så har vi besøg af Origin Acoustics, som kommer og viser, hvordan får man lavet lyd i haven, hvordan sørger man for, at man ikke brager løs, sådan så at naboen skal høre ens musik, men så det kun er i ens egen have. Og de viser noget 360 også, hvor man stiller det op, og vin med mere kommer med rosé og måske lidt kølig hvidvin. Og så håber jeg på, at vi får en mega hyggelig dag, hvor at vi skal snakke lidt nørderi. Vi skal prøve at se, om vi kan berige hinanden med alle mulige forskellige tekniske løsninger, tage nogle billeder af dit setup med, så vi kan kigge på det. Og ellers så skal vi bare hygge os, og jeg er der hele dagen, så jeg håber, I kommer forbi. Og det var den 10. juli, og det var kl. 10-15. Vi ses. Hej.